Damer og herrer, tak for jeres hårde arbejde i dag. Denne kanal er en søvnlæsningskanal. Slap venligst af, mens I lytter til historierne og den beroligende baggrundsmusik. Jeg håber, det hjælper jer med at falde i søvn, bare en smule. Jeres støtte er meget værdsat og motiverer mig til at skabe mere indhold. Hvis I kunne abonnere på min kanal, inden I går i seng, ville det betyde meget for mig. Hav en rolig naturvidenskabelig. Gon, den lille ræv. Nankiti Nimimi. Dette er en historie, jeg hørte fra en gammel mand ved navn Mohe, da jeg var lille. For længe siden, nær vores landsby, var der en lille borg på et sted kaldet Nakayama. En herre ved navn Nakayama Sama boede der. I bjergene nær Nakayama var der en ræv ved navn Gon. Gon var en ensom lille ræv, der boede i et hul i den tætte skov. Han kom ofte ud til landsbyen og lavede narrestreger. Han gravede søde kartofler op i markerne, satte ild til tørrede rapsstængler og rev røde peberfrugter ned, der hang bag bøndernes huse. En efterår regnede det uafbrudt i 2 eller 3 dage. I den tid blev Gon inde i sit hul. Da regnen stoppede, kom Gon ud af sit hul, lettet. Himlen var klar, og skrigene fra skrigeuler lød i luften. Gon gik til diget ved landsbyens lille flod. Regndråber glimtede stadig på pambasgræsset. Floden, som normalt var lav, var hævet af de 3 dages regn. Planter som pambasgræs og buskløver, der normalt stod over vandet, blev skubbet og kastet rundt i det gule mudrede vand. Gon gik ned ad den mudrede sti langs floden. Pludselig så Gon nogen i floden, der gjorde noget. Han bevægede sig stille gennem det tætte græs for at se. Det er Hyu, tænkte Gon. Hyu rystede et net kaldet en haikiri for at fange fisk. Han havde sine sorte slidte tøj rullet op og stod i vandet til taljen. Et rundt blad fra buskløveren sad fast på hans ansigt som en stor modermærke. Efter et stykke tid løftede Hyu enden af haikiri-nettet, som var som en sæk, op af vandet. Det var fuldt af rødder, blade og råddent træ, men her og der glimtede noget hvidt. Det var maverne af ål og store hvide fisk. Hyu hældte ålene og fiskene i sin kurv sammen med affaldet og satte nettet tilbage i vandet. Så tog Hyu sin kurv og gik opstrøms. Da Hyu var væk, sprang Gon ud af græsset og løb til kurven. Han ville lave en lille narrestreg. Hver fisk lavede en plop lyd, da den plaskede i det mudrede vand. Endelig prøvede Gon at gribe en stor ål, men den var for glat til at holde fast. Frustreret stak Gon sit hoved ind i kurven og bed ålen i hovedet. Ålen viklede sig om Gons hals med et skrig. I det øjeblik råbte Hyu fra den anden side, "Du tyvagtige ræv!" Gon blev forskrækket og sprang op. Han forsøgte at ryste ålen af at løbe væk, men ålen blev viklet rundt om hans hals. Gon sprang til siden og løb så hurtigt, han kunne. Nær hans hul, under et handtræ, så Gon sig tilbage, men så, at Hyu ikke forfulgte ham. Lettet bed Gon ålens hoved af og fik den endelig af sin hals. Han lagde den på græsset uden for hans hul. Omkring 10 dage senere gik Gon forbi bag en bonde ved navn Yasuges hus.
Under fintræet så han Yasukes kone tage sin sorte tandfarve på. Ved smeden Shinbais hus kæmmede Shinbais kone sit hår. Gon tænkte, der sker noget i landsbyen. Hvad mon det er? Måske er det efterårsfestivalen. Hvis det var en festival, burde der være trommer og fløjter. Og der burde være flag ved helligdommen. Mens han tænkte over dette og gik, fandt han sig selv foran Hyus hus med den røde brønd. Mange mennesker var samlet i det lille, faldefærdige hus. Kvinder i deres fineste tøj, med håndklæder bundet rundt om taljen, lavede mad over komfuret udenfor. En stor gryde kogte noget. Det er en begravelse, tænkte Gon. Hvem i Hyus familie er død? Om eftermiddagen gik Gon til landsbyens kirkegård og gemte sig bag de 6 Jiso-statuer. Det var en smuk dag, og i det fjerne glimtede borgens tagsten. Kirkegården var opstillet med lyserøde higanblomster. Pludselig begyndte begravelsesklokken at ringe fra landsbyen. Snart dukkede et hvidklædt begravelsesoptog op. Lydene af deres stemmer blev højere. Optoget gik ind på kirkegården og trampede på higanblomsterne. Gon strakte sig op for at se. Hyu, iført hvidt begravelsesstøj, bar mindetavlen. Hans normalt lyse, sunde ansigt så i dag visnet ud. Det var Hyus mor, der døde, tænkte Gon og sænkede hovedet. Den nat tænkte Gon i sit hul. Hyus mor må have været sengeliggende og ønskede at spise ål. Derfor tog Hyu haikirinettet frem. Men jeg lavede en narrestreg og tog ålen. Så Hyu kunne ikke give den til sin mor, og hun døde uden at spise den ål, hun ønskede. Hun må være død med tanken, jeg vil spise ål, jeg vil spise ål. Hvis bare jeg ikke havde lavet den narrestreg. Hyu vaskede hvede ved den røde brønd. Han havde boet med sin mor, kun de 2, i fattigdom. Nu, hvor hans mor var væk, var han helt alene. Ligesom mig, alene, tænkte Gon og så på fra bag skuret. Da Gon gik væk fra skuret, hørte han en stemme, der solgte sardiner. Sardiner til salg. Friske sardiner. Gon løb mod den livlige stemme. Yasukes kone kaldte fra bagdøren, giv mig nogle sardiner. Sardinehandleren placerede sin vogn på vejen og tog de skinnende sardiner ind i Yasukes hus. Udnyttede øjeblikket, greb Gon 5 eller 6 sardiner fra kurven og løb tilbage af den vej, han kom. Han kastede sardinerne ind i Hyus hus gennem bagdøren og løb tilbage til sit hul. Fra bakketoppen så Gon sig tilbage og så, at Hyu stadig vaskede hvede ved brønden. Gon følte, at han havde gjort op for ålen ved at gøre en god gerning. Næste dag samlede Gon en masse kastanjer i bjergene og bragte dem til Hyus hus. Da han kiggede ind fra bagdøren, så han Hyu spise sin frokost, holde en skål og stirre tomt ud. Gon bemærkede en ris på Hyus kind. Undrende over, hvad der var sket, hørte Gon Hyu tale med sig selv. Hvem kastede de sardiner ind i mit hus? På grund af det blev jeg anset for at være en tyv og havde svært ved sardinehandleren, mumlede han. Gon indså sin fejltagelse. Stakkels Hyu var blevet slået af sardinehandleren og fik den ris. Følte sig ked af det for Hyu,
efterlod Gon stille kastanjerne ved skurets indgang og gik tilbage til sit hul. Næste dag og dagen efter blev Gon ved med at samle kastanjer og bringe dem til Hyus hus. På den følgende dag bragte han ikke kun kastanjer, men også et par matsutake-svampe. En klar nat gik Gon ud på en gåtur. Da han passerede under borgen, så han nogen komme langs den smalle sti. Han kunne høre stemmer. Græshopperne kvækkede, Chin-Shirorin, Chin-Shirorin. Gon gemte sig ved siden af vejen og lyttede. Stemmerne blev højere. Det var Hyu og en bonde ved navn Kasuke. Hej, Kasuke, sagde Hyu. Ja, der har været noget mærkeligt på det seneste. Hvad er det? Siden min mor døde, har nogen efterladt kastanjer og matsutake-svampe ved mit hus hver dag. Virkelig? Hvem? Jeg ved det ikke. De efterlader det uden at jeg opdager det. Gon fulgte dem. Er det sandt? Det er sandt. Hvis du ikke tror mig, så kom og se i morgen. Jeg viser dig kastanjerne. Wow, det er mærkeligt. De to mænd gik i stilhed. Kasuke kiggede tilbage. Gon stoppede op, men Kasuke bemærkede ham ikke og fortsatte med at gå. Da de nåede en bonde ved navn Kishibais hus, gik de indisk. Gon hørte lyden af trætrommer og så skyggen af en munks hoved bevæge sig på papirkarmen. Der må være et bønnemøde, tænkte Gon og krøb sammen ved brønden. Snart gik 3 flere mennesker ind i Kishibais hus, og Gon kunne høre lyden af chanting. Gon ventede ved brønden, indtil bønnen var overstået. Hyu og Kasuke gik tilbage sammen. Gon fulgte dem for at høre deres samtale. Han trådte på Hyus skygge. Da de nåede borgen, talte Kasuke. Om det mærkelige, det må være gudernes værk. En gud? Hyu var overrasket og så på Kasuke. Ja, jeg har tænkt over det, og det må være en gud. Gud føler sikkert medlidenhed med dig, fordi du er alene og giver dig disse ting. Virkelig? Ja. Du bør takke Gud hver dag. Okay. Gon følte sig skuffet. Det er mig, der bringer kastanjerne og matsutake-svampene, men han tror, det er en Gud og takker Gud. Det virker ikke retfærdigt for mig. Næste dag bragte Gon flere kastanjer til Hyus hus. Hyu lavede en reb i skuret. Gon gik stille ind i huset gennem bagdøren. Lige da kiggede Hyu op, og så ræven gå ind i huset. Det var den samme ræv, der havde stjålet ålen. Okay, jeg har dig, tænkte Hyu. Han rejste sig, greb sin musket fra lagerhuset, fyldte den med krudt og nærmede sig ræven stille. Lige da Gon var ved at forlade gennem døren, affyrede Hyu. Gon faldt med et bump. Hyu løb hen. Inde i huset bemærkede han en bunke kastanjer på gulvet. Åh, sagde Hyu og kiggede ned på Gon i overraskelse. Gon, det var dig, der bragte kastanjerne. Gon nikkede svagt, hans øjne lukkede. Hyu droppede musketsen. En tynd linje af røg svævede stadig fra tønden. Købevanter. Nankishi Nimimi. En kold vinter kom til skoven,
hvor en rævefamilie boede. En morgen forsøgte den lille ræv at gå ud af hulen. Åh, råbte han, dækkede sine øjne og rullede tilbage til sin mor. Mor, noget stak mig i øjet. Tag det ud, hurtigt, hurtigt, sagde han. Moder ræv blev overrasket og fjernede hurtigt den lille rævs hånd, der dækkede hans øje, men der var ikke noget. Moder ræv gik uden for hulens indgang og forstod endelig. Det havde sneet kraftigt i løbet af natten. Sollyset skinnede klart på sneen og gjorde den blændende. Den lille ræv, der aldrig havde set sne før, troede, at noget havde stukket i hans øjne på grund af den stærke refleksion. Den lille ræv gik ud for at lege. Mens han løb rundt på den bløde sne som vat, spredte snepulver sig som spray, og en lille regnbue dukkede op. Pludselig, bagfra, kom der en forfærdelig lyd som dump, dump, swoosh, og pulveragtig sne som brødkrummer faldt på den lille ræv. Den lille ræv blev forskrækket og rullede i sneen, løb væk i 10 meter. Han så sig tilbage, men så intet. Det var bare sne, der faldt fra en grangren. Hvide tråde af sne faldt stadig mellem grenene. Den lille ræv vendte snart tilbage til hulen og sagde: Mor, mine hænder er kolde, mine hænder brænder, og viste sine våde, peonfarvede hænder til sin mor. Moder ræv åndede varm luft på hans hænder og viklede dem forsigtigt i sine varme hænder. De vil snart varme op. Når du rører ved sne, varmer de hurtigt op, sagde hun. Men hun tænkte, at det ville være trist, hvis hendes søde drengs hænder fik forfrysninger, så hun besluttede at gå til byen om natten for at købe uldvanter til sin dreng. En mørk nat bredte sig som et tæppe over markerne og skoven, men sneen var så hvid, at den skinnede selv, når den var dækket. Den sølvgrå rævemor og hendes barn kom ud af hulen. Barnet krøb under sin mors mave og kiggede ud med runde øjne, mens de gik. Snart så de et lille lys foran sig. Den lille ræv så det og sagde: Mor, en stjerne er faldet til et så lavt sted. Det er ikke en stjerne, sagde moder ræv, og hendes fødder frøs. Det er byens lys. Da moder ræv så byens lys, huskede hun dengang, hun gik til byen med sin ven og havde en frygtelig oplevelse. Hendes ven, der ignorerede advarslerne, forsøgte at stjæle en and fra et hus, blev fanget af en bonde, blev jaget og slap kun lige væk. Hvad laver du, mor? Lad os gå, sagde den lille ræv under hendes mave, men moder ræv kunne ikke bevæge sine fødder. Så hun besluttede at lade sin dreng gå til byen alene. Vis mig en af dine hænder, sagde moder ræv. Hun holdt den lille rævs hånd i et stykke tid og forvandlede den til en sød menneskebarns hånd. Den lille ræv åbnede, lukkede, klemte og lugtede sin nye hånd. Det føles mærkeligt, mor. Hvad er dette? Spurgte han og kiggede intenst på sin hånd i sneens lys. Det er en menneskehånd. Lyt, når du går til byen, er der mange menneskehuse. Se først efter et hus med et rundt hatskilt. Når du finder det, bank på døren og så god aften. Så vil et menneske åbne døren lidt. Stik denne hånd, menneskehånden, gennem sprækken og bed om vanter, der passer til denne hånd. Forstået? Vis aldrig den anden hånd, instruerede moder ræv. Hvorfor?
spurgte den lille ræv. Hvis mennesker ved, at du er en ræv, vil de ikke sælge dig vanter. Værre, de vil fange dig og sætte dig i bur. Mennesker er virkelig skræmmende. Okay. Vis aldrig den anden hånd. Hvis kun menneskehånden, sagde hun og gav ham 2 hvide mønter at holde i sin menneskehånd. Den lille ræv smatrippede mod byens lys i den snedækkede mark. Først var der kun et lys, men så var der 2, 3 og til sidst tirsdag. Den lille ræv troede, at lysene havde røde, gule og blå farver som stjerner. Han kom ind i byen, men husene havde allerede lukket deres døre, med varmt lys kun faldende fra høje vinduer ned på den snedækkede vej. Men de fleste butiksskilte havde små elektriske lys, så den lille ræv kiggede efter et hatskilt. Han så cykelskilte, brilleskilte og forskellige andre skilte, nogle nymalede, nogle gamle og afskallede. Den lille ræv, der aldrig havde været i byen, forstod ikke, hvad de variabel. Endelig fandt han hatbutikken. Hans mor havde lært ham godt om det store sorte silkehatskilt, oplyst af et blåt lys. Den lille ræv bankede på døren som instrueret. God aften. Indenfor var der nogle lyde, og så åbnede døren sig en sprække, og en lysstråle strakte sig langt på den hvide sne. Den lille ræv blev blændet af lyset, og i sin forvirring stak han ved en fejl den forkerte hånd, den hans mor havde fortalt ham ikke at vise, gennem sprækken. Vær venlig at give mig vanter, der passer til denne hånd. Hatbutiksejeren blev overrasket. Det var en rævehan, der bad om vanter. Han troede, at ræven måtte forsøge at købe med blade. Så han sagde, giv mig pengene først. Den lille ræv gav ham lydigt de 2 mønter. Butiksejeren lagde mønterne på sin fingerspids, klikkede dem sammen og hørte en god lyd. Han indså, at det ikke var blade, men rigtige penge. Så han tog et par uldvanter til børn fra hylden og gav dem til den lille ræv. Den lille ræv takkede ham og begyndte at gå tilbage ad den vej, han var kommet. Min mor sagde, at mennesker er skræmmende, men de er slet ikke skræmmende. De gjorde ingenting, selvom de så min hånd, tænkte han. Men den lille ræv ville gerne se, hvordan mennesker variabel. Han gik forbi et vindue og hørte menneskestemmer. Hvilke blide, smukke, rolige stemmer de variabel. Sov, sov i din mors arme. Sov, sov i din mors hænder. Den lille ræv troede, det måtte være en menneskemors stemme. For når han sover, synger hans mor ræv også blidt til ham. Så hørte han en barns stemme. Mor, på sådan en kold nat må de små ræve i skoven græde. Det er koldt, ikke. Moderens stemme svarede. De små ræve i skoven lytter sikkert til deres morrævs sang og prøver at sove i deres hule. Nu skal du også gå i seng. Lad os se, hvem der falder i søvn først, dig eller de små ræve. Jeg vædder på, at du falder i søvn først. Ved at høre dette savnede den lille ræv pludselig sin mor og løb tilbage til, hvor hans morræv ventede. Moderræv var bekymret, rystende mens hun ventede på, at hendes drengeræv skulle vende tilbage. Da han ankom, krammede hun ham varmt og var så glad, at hun næsten græd. De 2 ræve gik tilbage til skoven. Månen var fremme og gjorde rævenes pels skinnende sølv,
og deres fodspor kastede koboldblå skygger. Mor, mennesker er slet ikke skræmmende. Hvorfor? Jeg viste ved en fejl min rigtige hånd. Men hatbutiksejeren fangede mig ikke. Han gav mig disse dejlige varme vanter, sagde han og viste sine vantebeklædte hænder og klappede dem. Moderræv var forbløffet og mumlede. Virkelig? Er mennesker virkelig venlige? Er mennesker virkelig venlige? En bund vindruer. Teko og Rishima. Da jeg var lille, elskede jeg at tegne billeder. Den skole, jeg gik på, lå i Yamate, Yokohama. Området var fyldt med udlændinge, og det samme var mine lærere. På min vej til og fra skole passerede jeg altid hoteller og udenlandske virksomheder. Stående ved kystvejen kunne jeg se krigsskibe og handelsskibe. Havet var dybt blåt, med røg stigende fra skibenes skorstene. Farverige internationale flag hang fra mast til mast. Udsigten var så smuk, at det gjorde ondt i øjnene. Jeg stod ofte på stranden og beundrede synet, og så prøvede jeg at tegne det derhjemme. Men mine farver kunne aldrig fange det gennemsigtige blå af havet. Uanset hvor hårdt jeg prøvede, kunne jeg ikke genskabe farverne. En dag huskede jeg min vens vestlige farver. Denne ven var en udlænding, 2 år ældre og højere end mig. Hans navn var Jim, og hans farver var importeret og af høj kvalitet. Den lette trækasse indeholdt 12 farver, pænt arrangeret i 2 rækker. Farverne var smukke, især blå og rød. Jim var højere, men ikke så god til at tegne, som jeg variabel. Alligevel så selv hans dårlige tegninger smukke ud med de farver. Jeg misundte hans farver og tænkte, at hvis jeg havde dem, kunne jeg tegne havet perfekt. Fra den dag ønskede jeg desperat Jims farver. Men jeg var for bange til at bede mine forældre om at købe dem. Jeg tænkte på farverne hver dag, men tiden gik uden at jeg gjorde noget. Jeg husker ikke, hvornår det var, men det var efterår. Druerne var modne, og himlen var klar og dyb. En dag spiste vi frokost med vores lærer. Selv under den hyggelige frokost følte jeg mig urolig. Mit hjerte var mørkt, i modsætning til den lyse himmel. Jeg tænkte alene, og måske var mit ansigt blegt. Jeg ønskede Jims farver så meget, at det gjorde ondt. Jeg følte, at Jim vidste, hvad jeg tænkte. Når jeg kiggede på ham, lå han og talte med de andre elever. Men jeg følte, at han lå af mig, fordi han kendte mine tanker. Det gjorde mig utilpas. Jo mere jeg troede, at Jim mistænkte mig, jo mere ønskede jeg farverne. 2. Jeg havde måske et sødt ansigt, men jeg var svag i krop og sind. Jeg var også en kujon og sagde ofte ikke, hvad jeg ville. Så jeg var ikke særlig populær, og jeg havde få venner. Efter frokost gik de andre børn ud og legede energisk, men jeg blev alene i klasseværelset. Det lyse udenfor fik klasseværelset til at virke endnu mørkere. Mens jeg sad ved mit skrivebord, vandrede mine øjne til Jims skrivebord. Hans skrivebordslag, dækket af indgraveringer og pletter, skjulte malerkassen,
Jeg forestillede mig de små blå og røde farver indeni. Mit ansigt blev varmt, og jeg kiggede væk, men snart kiggede jeg igen. Mit hjerte bankede, og jeg følte mig ængstelig som i et mareridt. Klokken ringede, og jeg rejste mig, forskrækket. Eleverne lå og råbte, da de gik for at vaske hænder. Følte mig urolig, gik jeg til Jims skrivebord, næsten i en drøm. Jeg åbnede låget og så den velkendte malerkasse blandt notesbøger og blyanter. Kiggede nervøst rundt, tog jeg hurtigt de blå og røde farver og lagde dem i min lomme. Så skyndte jeg mig at stille op med de andre elever. Vi blev ledet af vores unge kvindelige lærer til klasseværelset. Jeg ønskede at se Jims reaktion, men kunne ikke vende mig om. Ingen syntes at bemærke, hvad jeg gjorde, hvilket fik mig til at føle mig både urolig og lettet. Jeg kunne ikke koncentrere mig om lærerens ord. Hun kiggede lejlighedsvis nysgerrigt på mig. Jeg ønskede ikke at møde lærerens øjne den dag. En time gik, og det føltes som om det tog evigheder. Klokken ringede, og jeg sukkede lettet. Men så greb den bedste elev i min klasse min albue og sagde: "Kom her et øjeblik." Mit hjerte bankede, som når man bliver taget i at sløse med lektierne. Forsøgte at opføre mig uskyldig, fulgte jeg modvilligt til hjørnet af legepladsen. "Har du Jims farver? Giv dem tilbage." Han rakte hånden ud. Jeg følte mig underligt rolig og løj. Jeg har dem ikke. Jim, med nogle venner, trådte frem og sagde: "Jeg tjekkede min malerkasse før frokost, og der manglede ikke noget. Efter frokost var 2 væk. Du var den eneste i klasseværelset." Jeg følte mig dømt, og mit ansigt blev rødt. Nogen rakte ind i min lomme. Jeg prøvede at modstå, men der var for mange af dem. Kugler og 2 malerblokke blev trukket ud. Børnene stirrede på mig med anklagende øjne. Min krop rystede, og jeg følte, at verden blev mørk. Det var en smuk dag, og alle legede lykkeligt, men jeg var elendig. Hvorfor gjorde jeg sådan noget? Det kunne ikke gøres om. Jeg følte mig håbløs og begyndte at græde. "Gråd hjælper ikke," sagde den bedste elev hånligt. De slæbte mig til anden sal. Jeg modstod, men blev overmandet. Der var min yndlingslærers værelse. Jim bankede på døren. Indefra kom den venlige stemme, kom indisk. Jeg havde aldrig følt mig værre, end da jeg gik ind i det rumænsk. Læreren, der skrev noget, så overrasket ud over at se os. Hun skubbede sit korte hår tilbage og gav os sit sædvanlige venlige smil. Hældende hovedet let i spørgsmål. Den bedste elev forklarede alt til læreren. Hendes ansigt blev alvorligt, da hun så på os, og så spurgte hun mig: "Er det sandt?" Det var det, men jeg kunne ikke bære, at hun vidste det. I stedet for at svare, græd jeg. Læreren betragtede mig et øjeblik, og så sagde hun til eleverne: "I må gerne gå nu." Eleverne gik modvilligt. Læreren sad stille et øjeblik, og så nærmede hun sig mig og sagde: "Har du returneret farverne?"
Jeg nikkede dybt, ønskede at hun skulle vide, at jeg havde gjort det. Fortryder du, hvad du gjorde? Jeg kunne ikke holde det længere. Jeg rystede og græd ukontrollabelt. Tårerne strømmede ned over mit ansigt. Jeg ønskede at forsvinde i hendes arme. Græd ikke. Hvis du forstår, er det nok. Du behøver ikke gå til time næste periode. Bliv her stille. Hun satte mig på sofaen og forlod rummet. Plukkede en bundt druer fra vinranken uden for vinduet og placerede den i mit skød. 3. De støjende elever vendte tilbage til klassen, og stedet blev stille. Jeg følte mig uudholdeligt ensom og trist. Jeg fortrød at have såret min elskede lærer. Jeg kunne ikke spise druerne og blev ved med at græde. Nogen rystede forsigtigt min skulder og vækkede mig. Jeg havde grædt mig i søvn i lærerens værelse. Den slanke lærer smilede ned til mig. Følte mig bedre efter lur, smilede jeg tilbage, men huskede så tristheden. Jeg samlede druerne op, der næsten faldt fra mit skød. Vær ikke ked af det. Alle er gået hjem, så du skal også gå. Kom i skole i morgen, uanset hvad. Jeg vil være ked af det, hvis jeg ikke ser dig. Løfte. Hun skubbede druerne ned i min taske. Jeg gik hjem ved havet, følte mig nedtrykt, men spiste druerne med velbehag. Næste dag ønskede jeg ikke at gå i skole. Jeg ønskede at få mavepine eller hovedpine, men intet gjorde ondt. Modvilligt forlod jeg huset, gik langsomt. Jeg følte, at jeg ikke kunne gå ind i skoleporten. Men huskede lærerens ord, ønskede jeg at se hendes ansigt igen. Hun ville være ked af det, hvis jeg ikke kom. Jeg ønskede at se hendes venlige øjne. Med den tanke gik jeg ind gennem porten. Til min overraskelse kom Jim straks hen til mig, rystede min hånd. Han opførte sig, som om han havde glemt i går og førte mig venligt til lærerens værelse. Jeg var forvirret, forventede at blive kaldt en tyv og løgner. Hørte vores fodtrin, åbnede læreren døren, før Jim bankede. Vi gik ind i rummet. Jim, du er en god dreng. Du forstod, hvad jeg sagde. Jim siger, at du ikke behøver at undskylde. I kan være gode venner nu. Giv hinanden et ordentligt håndtryk. Læreren smilede og bragte os sammen. Jeg tøvede, følte at det var for meget, men Jim tog ivrigt min hånd og rystede den fast. Jeg var så glad, at jeg ikke kunne udtrykke det, bare rødmede og smilede genert. Jim smilede også. Læreren spurgte, nød du druerne i går? Rødmede, indrømmede jeg, ja. Så giver jeg dig flere. Hun rakte ud af vinduet, plukkede en bundt druer. Skårede den i 2 og gav os hver en del. Synet af de lille druer i hendes hvide hånd er stadig levende i min hukommelse. Siden da blev jeg lidt bedre og mindre genert. Jeg spekulerer på, hvor min elskede lærer blev af. Jeg ved, at jeg aldrig vil se hende igen, men jeg ønsker stadig, at hun var her.
Om efteråret bliver druerne lilla og smukke, men jeg kan aldrig finde hendes marmorlignende hvide hånd. Natravnens stjerne. Kenji Miyasa. Natravnen er virkelig en grim fugl. Hans ansigt er plettet, som om det er blevet smurt med miso, og hans næb er fladt og splittet op til ørerne. Hans ben er svage, og han kan ikke engang gå et enkelt skridt. Andre fugle blev væmmet bare ved at se på ham. For eksempel, selvom lærken ikke er den smukkeste fugl, anså den sig selv for langt overlegen i forhold til natravnen. Når den så natravnen om aftenen, ville den vende sig væk med øjnene tæt lukket i afsky. Mindre, mere snakkesalige fugle ville åbenlyst fornærme natravnen lige i ansigtet. Se, han er ude igen. Bare se på ham, hvilken skam for alle fugle. Ja, se det store næb. Han må være i familie med frøer eller noget. Dette var den slags misbrug, han stod overfor. Hvis han nu bare havde været en almindelig høg, ville disse små fugle have rystet ved blot at høre hans navn og gemt sig blandt bladene. Men natravnen var slet ikke beslægtet med høge. Faktisk var han mere beslægtet med den smukke isfugl og den juvelbesatte kolibri. Kolibrien drak nektar fra blomster, isfuglen spiste fisk, og natravnen fangede insekter. Natravnen havde hverken skarpe kløer eller et stærkt næb, så selv de svageste fugle havde ingen grund til at frygte ham. Det kan virke mærkeligt, at han blev kaldt en høg, men det var fordi hans vinger var usædvanligt stærke, hvilket fik ham til at ligne en høg, når han fløj, og hans skarpe skrig mindede også om en høg. Naturligvis blev rigtig høg meget irriteret over dette og krævede, at han ændrede sit navn, hver gang de så ham. En aften kom en høg til natravnens rede. Hey, er du derinde? Har du ikke ændret dit navn endnu? Du har virkelig ingen skam. Du og jeg er meget forskellige. For eksempel kan jeg flyve højt op i den blå himmel, men du kommer kun ud på overskyet, mørke dage eller om natten. Se på mit næb og kløer og sammenlign dem med dine. Høg, det er urimeligt. Jeg valgte ikke mit navn. Det blev givet til mig af Gud. Ingen måde. Jeg kan sige, at mit navn blev givet af Gud, men dit er lånt fra både mig og natten. Nu giv det tilbage. Høg, det er umuligt. Det er ikke umuligt. Jeg vil give dig et godt navn. Hvad med Itiso? Det er et fantastisk navn. For at ændre dit navn, skal du lave en offentlig bekendtgørelse. Du skal hænge et skilt med Itiso omkring din hals og gå rundt og præsentere dig som Itiso for alle. Jeg kan ikke gøre det. Jo, du kan. Gør det. Hvis du ikke gør det inden morgenen overmorgen, vil jeg fange og dræbe dig. Jeg vil besøge hvert fuglehus for at tjekke, om du kom. Hvis bare et hus siger, at du ikke kom, er det slut for dig. Men det er for meget. Jeg vil hellere dø end gøre sådan noget. Dræb mig nu. Tænk over det. Itiso er ikke sådan et dårligt navn.
Høgen bredte sine store vinger og fløj tilbage til sin rede. Natravnen lukkede øjnene og tænkte: hvorfor hader alle mig så meget? Er det fordi mit ansigt ser ud, som om det er smurt med miso, og mit næb er splittet? Men jeg har aldrig gjort noget forkert. Da en baby videre faldt fra sin rede, reddede jeg den og bragte den tilbage. Men så snuppede videre en babyen fra mig, som om jeg var en tyv og grinede af mig. Og nu vil de have, at jeg skal være i Tiso og bære et skilt omkring min hals. Det er så grusomt. Det blev mørkt. Natravnen fløj ud af sin rede. Skyerne glødede ildevarslende og hang lavt. Natravnen fløj lydløst gennem himlen, skimmende skyerne. Så åbnede han pludselig sin mund brat, strakte sine vinger lige ud og skød gennem himlen som en pil. Adskillige små insekter fløj ind i hans hals. Før han kunne røre jorden, steg natravnen tilbage op i himlen. Skyerne blev grå, og bjerget i det fjerne brændte med røde flammer. Da natravnen fløj med al sin kraft, virkede det, som om himlen splittede i to. En bille fløj ind i hans hals og kæmpede voldsomt. Natravnen slugte den hurtigt, men hans ryg rystede. Skyerne blev sorte, med den østlige himmel oplyst af bjergilden. Natravnen følte en stramhed i brystet, mens han fløj højere. En anden bille fløj ind i hans hals, krassede og slog indeni. Natravnen tvang den ned, men hans bryst strammede, og han skreg højt, mens han fløj i cirkler. Åh, biller og insekter bliver dræbt af mig hver naturvidenskabelig. Og nu vil jeg blive dræbt af høgen. Det er så smertefuldt. Så smertefuldt. Jeg vil stoppe med at spise insekter og sulte ihjel. Nej, høgen vil dræbe mig før det. Nej, jeg vil flyve langt væk ind i den fjerne himmel. Bjergilden spredte sig som vand, og skyerne syntes at brænde rødt. Natravnen fløj direkte til sin bror, isfuglen. Den smukke isfugl var vågen og betragtede den fjerne brand. Han så natravnen lande og sagde: God aften, bror. Er der noget vigtigt? Nej, jeg tager langt væk, så jeg kom for at se dig en sidste gang. Du må ikke gå, bror. Kolibrien er allerede så langt væk, og jeg vil være helt alene. Jeg har intet valg. Vær venlig, så ikke mere. Og du, fang heller ikke fisk, medmindre det er absolut nødvendigt. Farvel. Bror, hvad er der galt? Vent venligst et øjeblik. Nej, det er det samme, uanset hvor længe jeg bliver. Sig farvel til kolibrien for mig. Farvel. Vi mødes ikke igen. Farvel. Natravnen fløj tilbage til sin rede i tårer. Den korte sommernats slutning nærmede sig. Bregneblade, kolde og blå med morgendu, svajede forsigtigt. Natravnen pep højt og ryddede op i sin rede, plejede sine fjer og fløj så ud igen. Tågen lettede, og solen steg i øst. Natravnen, blændet af det skarpe lys, fløj som en pil mod den.
Sol, tag mig til dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Selv min kramme krop vil skinne lidt, når den brænder. Tag mig med dig. Uanset hvor langt han fløj, forblev solen fjern og blev mindre. Solen sagde: er du ikke natravnen? Det må være svært. Prøv at spørge stjernerne. Du er ikke en dagsfugl. Natravnen bøjede sig og faldt pludselig, landede på græsset. Han følte sig som i en drøm, flyvende mellem røde og gule stjerner, båret af vinden og fanget af en hø. Noget koldt faldt på hans ansigt. Natravnen åbnede sine øjne. En dugdråbe faldt fra et ungt siv. Det var nat, og himlen var mørkeblå, fyldt med blinkende stjerner. Natravnen fløj op. Bjergbranden var stadig rød. Han fløj rundt i det svage ildlys og kolde stjernelys. Han kredsede en gang mere, så fløj han direkte mod den smukke regn på den vestlige himmel og råbte: stjerne, blege vestlige stjerne, tag mig med dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Regnen fortsatte sin modige sang og ignorerede natravnen. Natravnen, på randen af tårer, vaklede, stabiliserede sig og fløj en gang mere. Så fløj han direkte mod den sydlige stjernekonstellation Store Hund, råbende: stjerne, blå sydlige stjerne, tag mig med dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Store Hund blinkede smukt i blåt, lilla og gult og sagde: vær ikke fjollet. Du er bare en fugl. For at nå hertil ville det tage dig milliarder og atter milliarder af år. Så vendte han sig bort. Natravnen, nedslået, vaklede og fløj igen 2 gange. Så fløj han direkte mod den nordlige stjernekonstellation Store Bjørn, råbende: Nordstjerne, tag mig med dig. Store Bjørn sagde roligt: hold op med at bekymre dig om unødvendige ting. Køl dit hoved. Når du føler sådan, dyk ned i havet, hvor isbjerge flyder, eller hvis der ikke er noget hav i nærheden, i et glas isvand. Natravnen, nedslået, vaklede og fløj rundt 4 gange. Så råbte han en gang mere til ørnestjernen på den fjerne side af Mælkevejen, som lige var steget op i øst: stjerne, hvide østlige stjerne, tag mig med dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Ørnen sagde strengt: umuligt. Det kan du slet ikke tale om. For at blive en stjerne skal du have en vis status og mange penge. Natravnen, helt besejret, lukkede sine vinger og faldt til jorden. Lige før hans svage ben rørte jorden, steg han pludselig som en raket op i himlen. Midt i himlen rystede han sig voldsomt som en ørn, der angriber en bjørn, og hans fjer rejste sig. Så skreg han højt, højere og højere. Hans skrig var som en høs. Andre fugle i markerne og skovene vågnede, rystede og kiggede op på stjernehimlen i undren. Natravnen fløj højere og højere, direkte op i himlen. Bjergbranden var nu kun en lille prik. Natravnen fløj og fløj. Hans ånde frøs hvid på hans bryst af kulden.
Luften var så tynd, at han måtte baske med vingerne desperat. Alligevel så stjernerne ikke større ud end før. Hans ånde kom i gisp. Kulden og frosten gennemborede ham som sværd. Hans vinger blev følelsesløse, og han løftede sine tårerfyldte øjne for at kigge på himlen en sidste gang. Dette var enden for natravnen. Han vidste ikke, om han faldt eller steg, på hovedet eller retvendt. Hans hjerte var i fred, og hans blodplettede næb var snoet, men han smilede sikkert en smule. Efter et stykke tid åbnede natravnen klart sine øjne. Hans krop var blevet et smukt blåt lys, som fosfor, stille brændende. Ved siden af ham var Cassiopeia. Det blege lys fra Mælkevejen var lige bag ham. Og natravnens stjerne fortsatte med at brænde. Den brændte for evigt og altid. Selv nu brænder den stadig. Gon, den lille ræv. Nankitinimini. Dette er en historie, jeg hørte fra en gammel mand ved navn Mohé, da jeg var lille. For længe siden, nær vores landsby, var der en lille borg på et sted kaldet Nakayama. En herre ved navn Nakayama Sama boede der. I bjergene nær Nakayama var der en ræv ved navn Gon. Gon var en ensom lille ræv, der boede i et hul i den tætte skov. Han kom ofte ud til landsbyen og lavede narrestreger. Han gravede søde kartofler op i markerne, satte ild til tørrede rapsstængler og rev røde peberfrugter ned, der hang bag bøndernes huse. En efterår regnede det uafbrudt i 2 eller 3 dage. I den tid blev Gon inde i sit hul. Da regnen stoppede, kom Gon ud af sit hul, lettet. Himlen var klar, og skrigene fra skrigeuler lød i luften. Gon gik til diget ved landsbyens lille flod. Regndråber glimtede stadig på pambasgræsset. Floden, som normalt var lav, var hævet af de 3 dages regn. Planter som pambasgræs og buskkløver, der normalt stod over vandet, blev skubbet og kastet rundt i det gule mudrede vand. Gon gik ned ad den mudrede sti langs floden. Pludselig så Gon nogen i floden, der gjorde noget. Han bevægede sig stille gennem det tætte græs for at se. Det er Hyu, tænkte Gon. Hyu rystede et net kaldet en haikiri for at fange fisk. Han havde sine sorte slidte tøj rullet op og stod i vandet til taljen. Et rundt blad fra buskkløveren sad fast på hans ansigt som en stor modermærke. Efter et stykke tid løftede Hyu enden af haikiri-nettet, som var som en sæk, op af vandet. Det var fuldt af rødder, blade og råddent træ, men her og der glimtede noget hvidt. Det var maverne af ål og store hvide fisk. Hyu hældte ålene og fiskene i sin kurv sammen med affaldet og satte nettet tilbage i vandet. Så tog Hyu sin kurv og gik opstrøms. Da Hyu var væk, sprang Gon ud af græsset og løb til kurven. Han ville lave en lille narrestreg. Hver fisk lavede en plop lyd, da den plaskede i det mudrede vand. Endelig prøvede Gon at gribe en stor ål, men den var for glat til at holde fast. Frustreret stak Gon sit hoved ind i kurven og bed ålen i hovedet. Ålen viklede sig om Gons hals med et skrig. I det øjeblik råbte Hyu fra den anden side, "Du tyvagtige ræv!" Gon blev forskrækket og sprang op.
Han forsøgte at ryste ålen af at løbe væk, men ålen blev viklet rundt om hans hals. Gon sprang til siden og løb så hurtigt han kunne. Nær hans hul under et handtræ så Gon sig tilbage, men så at Hyu ikke forfulgte ham. Lettet bed Gon ålens hoved af og fik den endelig af sin hals. Han lagde den på græsset uden for hans hul. Omkring 10 dage senere gik Gon forbi bag en bonde ved navn Yasuges hus. Under fintræet så han Yasuges kone tage sin sorte tandfarve på. Ved smeden Shinbais hus kæmmede Shinbais kone sit hår. Gon tænkte, der sker noget i landsbyen. Hvad mon det er? Måske er det efterårsfestivalen. Hvis det var en festival, burde der være trommer og fløjter. Og der burde være flag ved helligdommen. Mens han tænkte over dette og gik, fandt han sig selv foran Hyus hus med den røde brønd. Mange mennesker var samlet i det lille, faldefærdige hus. Kvinder i deres fineste tøj, med håndklæder bundet rundt om taljen, lavede mad over komfuret udenfor. En stor gryde kogte noget. Det er en begravelse, tænkte Gon. Hvem i Hyus familie er død? Om eftermiddagen gik Gon til landsbyens kirkegård og gemte sig bag de 6 Jizo-statuer. Det var en smuk dag, og i det fjerne glimtede borgens tagsten. Kirkegården var opstillet med lyserøde higanblomster. Pludselig begyndte begravelsesklokken at ringe fra landsbyen. Snart dukkede et hvidklædt begravelsesoptog op. Lydene af deres stemmer blev højere. Optoget gik ind på kirkegården og trampede på higanblomsterne. Gon strakte sig op for at se. Hyu, iført hvidt begravelsesstøj, bar mindetavlen. Hans normalt lyse, sunde ansigt så i dag visnet ud. Det var Hyus mor, der døde, tænkte Gon og sænkede hovedet. Den nat tænkte Gon i sit hul. Hyus mor må have været sengeliggende og ønskede at spise ål. Derfor tog Hyu haikirinettet frem. Men jeg lavede en narrestreg og tog ålen. Så Hyu kunne ikke give den til sin mor, og hun døde uden at spise den ål, hun ønskede. Hun må være død med tanken, jeg vil spise ål, jeg vil spise ål. Hvis bare jeg ikke havde lavet den narrestreg. Hyu vaskede hvede ved den røde brønd. Han havde boet med sin mor, kun de 2, i fattigdom. Nu, hvor hans mor var væk, var han helt alene. Ligesom mig, alene, tænkte Gon og så på fra bag skuret. Da Gon gik væk fra skuret, hørte han en stemme, der solgte sardiner. Sardiner til salg. Friske sardiner. Gon løb mod den livlige stemme. Yasuges kone kaldte fra bagdøren, giv mig nogle sardiner. Sardinehandleren placerede sin vogn på vejen og tog de skinnende sardiner ind i Yasuges hus. Udnyttede øjeblikket, greb Gon 5 eller 6 sardiner fra kurven og løb tilbage af den vej, han kom. Han kastede sardinerne ind i Hyus hus gennem bagdøren og løb tilbage til sit hul. Fra bakketoppen så Gon sig tilbage og så, at Hyu stadig vaskede hvede ved brønden. Gon følte, at han havde gjort op for ålen ved at gøre en god gerning. Næste dag samlede Gon en masse kastanjer i bjergene og bragte dem til Hyus hus. Da han kiggede ind fra bagdøren, så han Hyu spise sin frokost, holde en skål og stirre tomt ud.
Gon bemærkede en ridse på Hyus kind. Undrende over, hvad der var sket, hørte Gon Hyu tale med sig selv. Hvem kastede de sardiner ind i mit hus? På grund af det blev jeg anset for at være en tyv og havde svært ved sardinehandleren, mumlede han. Gon indså sin fejltagelse. Stakkels Hyu var blevet slået af sardinehandleren og fik den ridse. Følte sig ked af det for Hyu, efterlod Gon stille kastanjerne ved skurets indgang og gik tilbage til sit hul. Næste dag og dagen efter blev Gon ved med at samle kastanjer og bringe dem til Hyus hus. På den følgende dag bragte han ikke kun kastanjer, men også et par matsutake-svampe. En klar nat gik Gon ud på en gåtur. Da han passerede under borgen, så han nogen komme langs den smalle sti. Han kunne høre stemmer. Græshopperne kvækkede, Chin-chirurin, Chin-chirurin. Gon gemte sig ved siden af vejen og lyttede. Stemmerne blev højere. Det var Hyu og en bonde ved navn Kasuke. Hej, Kasuke, sagde Hyu. Ja, der har været noget mærkeligt på det seneste. Hvad er det? Siden min mor døde, har nogen efterladt kastanjer og matsutake-svampe ved mit hus hver dag. Virkelig? Hvem? Jeg ved det ikke. De efterlader det uden at jeg opdager det. Gon fulgte dem. Er det sandt? Det er sandt. Hvis du ikke tror mig, så kom og se i morgen. Jeg viser dig kastanjerne. Wow, det er mærkeligt. De to mænd gik i stilhed. Kasuke kiggede tilbage. Gon stoppede op, men Kasuke bemærkede ham ikke og fortsatte med at gå. Da de nåede en bonde ved navn Kishibais hus, gik de indisk. Gon hørte lyden af trætrommer og så skyggen af en munks hoved bevæge sig på papirkarmen. Der må være et bønnemøde, tænkte Gon og krøb sammen ved brønden. Snart gik 3 flere mennesker ind i Kishibais hus, og Gon kunne høre lyden af chanting. Gon ventede ved brønden, indtil bønnen var overstået. Hyu og Kasuke gik tilbage sammen. Gon fulgte dem for at høre deres samtale. Han trådte på Hyus skygge. Da de nåede borgen, talte Kasuke. Om det mærkelige, det må være gudernes værk. En gud? Hyu var overrasket og så på Kasuke. Ja, jeg har tænkt over det, og det må være en gud. Gud føler sikkert medlidenhed med dig, fordi du er alene og giver dig disse ting. Virkelig? Ja. Du bør takke Gud hver dag. Okay. Gon følte sig skuffet. Det er mig, der bringer kastanjerne og matsutake-svampene, men han tror, det er en Gud og takker Gud. Det virker ikke retfærdigt for mig. Næste dag bragte Gon flere kastanjer til Hyus hus. Hyu lavede en reb i skuret. Gon gik stille ind i huset gennem bagdøren. Lige da kiggede Hyu op og så ræven gå ind i huset. Det var den samme ræv, der havde stjålet ålen. Okay, jeg har dig, tænkte Hyu. Han rejste sig, greb sin musket fra lagerhuset, fyldte den med krudt og nærmede sig ræven stille. Lige da Gon var ved at forlade gennem døren, affyrede Hyu. Gon faldt med et bump. Hyu løb hen. Inde i huset bemærkede han en bunke kastanjer på gulvet. Åh,
sagde Hyu og kiggede ned på Gon i overraskelse. Gon, det var dig, der bragte kastanjerne. Gon nikkede svagt, hans øjne lukkede. Hyu droppede musketsen. En tynd linje af røg svævede stadig fra tønden. Købevanter. Nankishinimimi. En kold vinter kom til skoven, hvor en rævefamilie boede. En morgen forsøgte den lille ræv at gå ud af hulen. Åh, råbte han, dækkede sine øjne og rullede tilbage til sin mor. Mor, noget stak mig i øjet. Tag det ud, hurtigt, hurtigt, sagde han. Moder ræv blev overrasket og fjernede hurtigt den lille rævs hånd, der dækkede hans øje, men der var ikke noget. Moder ræv gik uden for hulens indgang og forstod endelig. Det havde sneet kraftigt i løbet af natten. Sollyset skinnede klart på sneen og gjorde den blændende. Den lille ræv, der aldrig havde set sne før, troede, at noget havde stukket i hans øjne på grund af den stærke refleksion. Den lille ræv gik ud for at lege. Mens han løb rundt på den bløde sne som vat, spredte snepulver sig som spray, og en lille regnbue dukkede op. Pludselig, bagfra, kom der en forfærdelig lyd som dump, dump, swoosh, og pulveragtig sne som brødkrummer faldt på den lille ræv. Den lille ræv blev forskrækket og rullede i sneen, løb væk i 10 meter. Han så sig tilbage, men så intet. Det var bare sne, der faldt fra en grangren. Hvide tråde af sne faldt stadig mellem grenene. Den lille ræv vendte snart tilbage til hulen og sagde: Mor, mine hænder er kolde, mine hænder brænder, og viste sine våde, peonfarvede hænder til sin mor. Moderræv åndede varm luft på hans hænder og viklede dem forsigtigt i sine varme hænder. De vil snart varme op. Når du rører ved sne, varmer de hurtigt op, sagde hun. Men hun tænkte, at det ville være trist, hvis hendes søde drengs hænder fik forfrysninger, så hun besluttede at gå til byen om natten for at købe uldvanter til sin dreng. En mørk nat bredte sig som et tæppe over markerne og skoven, men sneen var så hvid, at den skinnede selv, når den var dækket. Den sølvgrå rævemor og hendes barn kom ud af hulen. Barnet krøb under sin mors mave og kiggede ud med runde øjne, mens de gik. Snart så de et lille lys foran sig. Den lille ræv så det og sagde: Mor, en stjerne er faldet til et så lavt sted. Det er ikke en stjerne, sagde moder ræv, og hendes fødder frøs. Det er byens lys. Da moder ræv så byens lys, huskede hun dengang, hun gik til byen med sin ven og havde en frygtelig oplevelse. Hendes ven, der ignorerede advarslerne, forsøgte at stjæle en and fra et hus, blev fanget af en bonde, blev jaget og slap kun lige væk. Hvad laver du, mor? Lad os gå, sagde den lille ræv under hendes mave, men moderræv kunne ikke bevæge sine fødder. Så hun besluttede at lade sin dreng gå til byen alene. Vis mig en af dine hænder, sagde moderræv. Hun holdt den lille rævs hånd i et stykke tid og forvandlede den til en sød menneskebarns hånd. Den lille ræv åbnede, lukkede, klemte og lugtede sin nye hånd. Det føles mærkeligt, mor. Hvad er dette? Spurgte han og kiggede intenst på sin hånd i sneens lys. Det er en menneskehånd. Lyt, når du går til byen,
er der mange menneskehuse. Se først efter et hus med et rundt hatskilt. Når du finder det, bank på døren og så god aften. Så vil et menneske åbne døren lidt. Stik denne hånd, menneskehånden, gennem sprækken og bed om vanter, der passer til denne hånd. Forstået? Vis aldrig den anden hånd, instrueret moderræv. Hvorfor? Spurgte den lille ræv. Hvis mennesker vil, at du er en ræv, vil de ikke sælge dig vanter. Værre, de vil fange dig og sætte dig i bur. Mennesker er virkelig skræmmende. Okay. Vis aldrig den anden hånd. Hvis kun menneskehånden, sagde hun og gav ham 2 hvide mønter at holde i sin menneskehånd. Den lille ræv smatrippede mod byens lys i den snedækkede mark. Først var der kun et lys, men så var der 2, 3 og til sidst tirsdag. Den lille ræv troede, at lysene havde røde, gule og blå farver som stjerner. Han kom ind i byen, men husene havde allerede lukket deres døre, med varmt lys kun faldende fra høje vinduer ned på den snedækkede vej. Men de fleste butiksskilte havde små elektriske lys, så den lille ræv kiggede efter et hatskilt. Han så cykelskilte, brilleskilte og forskellige andre skilte, nogle nymalede, nogle gamle og afskallede. Den lille ræv, der aldrig havde været i byen, forstod ikke, hvad de variabel. Endelig fandt han hatbutikken. Hans mor havde lært ham godt om det store sorte silkehatskilt, oplyst af et blåt lys. Den lille ræv bankede på døren som instrueret. God aften. Indenfor var der nogle lyde, og så åbnede døren sig en sprække, og en lysstråle strakte sig langt på den hvide sne. Den lille ræv blev blændet af lyset, og i sin forvirring stak han ved en fejl den forkerte hånd, den hans mor havde fortalt ham ikke at vise, gennem sprækken. Vær venlig at give mig vanter, der passer til denne hånd. Hatbutiksejeren blev overrasket. Det var en rævehan, der bad om vanter. Han troede, at ræven måtte forsøge at købe med blade. Så han sagde, giv mig pengene først. Den lille ræv gav ham lydigt de 2 mønter. Butiksejeren lagde mønterne på sin fingerspids, klikkede dem sammen og hørte en god lyd. Han indså, at det ikke var blade, men rigtige penge. Så han tog et par uldvanter til børn fra hylden og gav dem til den lille ræv. Den lille ræv takkede ham og begyndte at gå tilbage af den vej, han var kommet. Min mor sagde, at mennesker er skræmmende, men de er slet ikke skræmmende. De gjorde ingenting, selvom de så min hånd, tænkte han. Men den lille ræv ville gerne se, hvordan mennesker variabel. Han gik forbi et vindue og hørte menneskestemmer. Hvilke blide, smukke, rolige stemmer de variabel. Sov, sov i din mors arme. Sov, sov i din mors hænder. Den lille ræv troede, det måtte være en menneskemors stemme. For når han sover, synger hans mor ræv også blidt til ham. Så hørte han en barns stemme. Mor, på sådan en kold nat må de små ræve i skoven græde. Det er koldt, ikke. Moderens stemme svarede. De små ræve i skoven lytter sikkert til deres morrævs sang og prøver at sove i deres hule. Nu skal du også gå i seng. Lad os se, hvem der falder i søvn først, dig eller de små ræve. Jeg vædder på, at du falder i søvn først.
Ved at høre dette savnede den lille ræv pludselig sin mor og løb tilbage til, hvor hans morræv ventede. Moderræv var bekymret, rystende mens hun ventede på, at hendes drengeræv skulle vende tilbage. Da han ankom, krammede hun ham varmt og var så glad, at hun næsten græd. De to ræve gik tilbage til skoven. Månen var fremme og gjorde rævenes pels skinnende sølv, og deres fodspor kastede koboldblå skygger. Mor, mennesker er slet ikke skræmmende. Hvorfor? Jeg viste ved en fejl min rigtige hånd. Men butiksejeren fangede mig ikke. Han gav mig disse dejlige varme vanter, sagde han og viste sine vantebeklædte hænder og klappede dem. Moderræv var forbløffet og mumlede. Virkelig? Er mennesker virkelig venlige? Er mennesker virkelig venlige? En bundt vindruer. Teko Arishima. Da jeg var lille, elskede jeg at tegne billeder. Den skole, jeg gik på, lå i Yamate, Yokohama. Området var fyldt med udlændinge, og det samme var mine lærere. På min vej til og fra skole passerede jeg altid hoteller og udenlandske virksomheder. Stående ved kystvejen kunne jeg se krigsskibe og handelsskibe. Havet var dybt blåt, med røg stigende fra skibenes skorstene. Farverige internationale flag hang fra mast til mast. Udsigten var så smuk, at det gjorde ondt i øjnene. Jeg stod ofte på stranden og beundrede synet, og så prøvede jeg at tegne det derhjemme. Men mine farver kunne aldrig fange det gennemsigtige blå af havet. Uanset hvor hårdt jeg prøvede, kunne jeg ikke genskabe farverne. En dag huskede jeg min vens vestlige farver. Denne ven var en udlænding, 2 år ældre og højere end mig. Hans navn var Jim, og hans farver var importeret og af høj kvalitet. Den lette trækasse indeholdt 12 farver, pænt arrangeret i 2 rækker. Farverne var smukke, især blå og rød. Jim var højere, men ikke så god til at tegne, som jeg variabel. Alligevel så selv hans dårlige tegninger smukke ud med de farver. Jeg misundte hans farver og tænkte, at hvis jeg havde dem, kunne jeg tegne havet perfekt. Fra den dag ønskede jeg desperat Jims farver. Men jeg var for bange til at bede mine forældre om at købe dem. Jeg tænkte på farverne hver dag, men tiden gik uden at jeg gjorde noget. Jeg husker ikke, hvornår det var, men det var efterår. Druerne var modne, og himlen var klar og dyb. En dag spiste vi frokost med vores lærer. Selv under den hyggelige frokost følte jeg mig urolig. Mit hjerte var mørkt, i modsætning til den lyse himmel. Jeg tænkte alene, og måske var mit ansigt blegt. Jeg ønskede Jims farver så meget, at det gjorde ondt. Jeg følte, at Jim vidste, hvad jeg tænkte. Når jeg kiggede på ham, lå han og talte med de andre elever. Men jeg følte, at han lå af mig, fordi han kendte mine tanker. Det gjorde mig utilpas. Jo mere jeg troede, at Jim mistænkte mig, jo mere ønskede jeg farverne. 2. Jeg havde måske et sødt ansigt, men jeg var svag i krop og sind. Jeg var også en kujon og sagde ofte ikke, hvad jeg ville.
så jeg var ikke særlig populær, og jeg havde få venner. Efter frokost gik de andre børn ud og legede energisk, men jeg blev alene i klasseværelset. Det lyse udenfor fik klasseværelset til at virke endnu mørkere. Mens jeg sad ved mit skrivebord, vandrede mine øjne til Jims skrivebord. Hans skrivebordslag, dækket af indgraveringer og pletter, skjulte malerkassen. Jeg forestillede mig de små blå og røde farver indeni. Mit ansigt blev varmt, og jeg kiggede væk, men snart kiggede jeg igen. Mit hjerte bankede, og jeg følte mig ængstelig som i et mareridt. Klokken ringede, og jeg rejste mig, forskrækket. Eleverne lå og råbte, da de gik for at vaske hænder. Følte mig urolig, gik jeg til Jims skrivebord, næsten i en drøm. Jeg åbnede låget og så den velkendte malerkasse blandt notesbøger og blyanter. Kiggede nervøst rundt, tog jeg hurtigt de blå og røde farver og lagde dem i min lomme. Så skyndte jeg mig at stille op med de andre elever. Vi blev ledet af vores unge kvindelige lærer til klasseværelset. Jeg ønskede at se Jims reaktion, men kunne ikke vende mig om. Ingen syntes at bemærke, hvad jeg gjorde, hvilket fik mig til at føle mig både urolig og lettet. Jeg kunne ikke koncentrere mig om lærerens ord. Hun kiggede lejlighedsvis nysgerrigt på mig. Jeg ønskede ikke at møde lærerens øjne den dag. En time gik, og det føltes som om det tog evigheder. Klokken ringede, og jeg sukkede lettet. Men så greb den bedste elev i min klasse min albue og sagde: "Kom her et øjeblik." Mit hjerte bankede, som når man bliver taget i at sløse med lektierne. Forsøgte at opføre mig uskyldig, fulgte jeg modvilligt til hjørnet af legepladsen. "Har du Jims farver? Giv dem tilbage." Han rakte hånden ud. Jeg følte mig underligt rolig og løj. "Jeg har dem ikke." Jim, med nogle venner, trådte frem og sagde: "Jeg tjekkede min malerkasse før frokost, og der manglede ikke noget. Efter frokost var 2 væk. Du var den eneste i klasseværelset." Jeg følte mig dømt, og mit ansigt blev rødt. Nogen rakte ind i min lomme. Jeg prøvede at modstå, men der var for mange af dem. Kugler og 2 malerblokke blev trukket ud. Børnene stirrede på mig med anklagende øjne. Min krop rystede, og jeg følte, at verden blev mørk. Det var en smuk dag, og alle legede lykkeligt, men jeg var elendig. Hvorfor gjorde jeg sådan noget? Det kunne ikke gøres om. Jeg følte mig håbløs og begyndte at græde. "Gråd hjælper ikke," sagde den bedste elev hånligt. De slæbte mig til anden sal. Jeg modstod, men blev overmandet. Der var min yndlingslærers værelse. Jim bankede på døren. Indefra kom den venlige stemme, kom indisk. Jeg havde aldrig følt mig værre, end da jeg gik ind i det rumænsk. Læreren, der skrev noget, så overrasket ud over at se os. Hun skubbede sit korte hår tilbage og gav os sit sædvanlige venlige smil. Hældende hovedet let i spørgsmål. Den bedste elev forklarede alt til læreren. Hendes ansigt blev alvorligt, da hun så på os,
og så spurgte hun mig, er det sandt? Det var det, men jeg kunne ikke bære, at hun vidste det. I stedet for at svare, græd jeg. Læreren betragtede mig et øjeblik, og så sagde hun til eleverne, I må gerne gå nu. Eleverne gik modvilligt. Læreren sad stille et øjeblik, og så nærmede hun sig mig og sagde, har du returneret farverne? Jeg nikkede dybt, ønskede at hun skulle vide, at jeg havde gjort det. Fortryder du, hvad du gjorde? Jeg kunne ikke holde det længere. Jeg rystede og græd ukontrollabelt. Tårerne strømmede ned over mit ansigt. Jeg ønskede at forsvinde i hendes arme. Græd ikke. Hvis du forstår, er det nok. Du behøver ikke gå til time næste periode. Bliv her stille. Hun satte mig på sofaen og forlod rummet. Plukkede en bundt druer fra vinranken uden for vinduet og placerede den i mit skød. 3. De støjende elever vendte tilbage til klassen, og stedet blev stille. Jeg følte mig uudholdeligt ensom og trist. Jeg fortrød at have såret min elskede lærer. Jeg kunne ikke spise druerne og blev ved med at græde. Nogen rystede forsigtigt min skulder og vækkede mig. Jeg havde grædt mig i søvn i lærerens værelse. Den slanke lærer smilede ned til mig. Følte mig bedre efter lur, smilede jeg tilbage, men huskede så tristheden. Jeg samlede druerne op, der næsten faldt fra mit skød. Vær ikke ked af det. Alle er gået hjem, så du skal også gå. Kom i skole i morgen, uanset hvad. Jeg vil være ked af det, hvis jeg ikke ser dig. Løfte. Hun skubbede druerne ned i min taske. Ja. Gik hjem ved havet, følte mig nedtrykt, men spiste druerne med velbehag. Næste dag ønskede jeg ikke at gå i skole. Jeg ønskede at få mavepine eller hovedpine, men intet gjorde ondt. Modvilligt forlod jeg huset, gik langsomt. Jeg følte, at jeg ikke kunne gå ind i skoleporten. Men huskede lærerens ord, ønskede jeg at se hendes ansigt igen. Hun ville være ked af det, hvis jeg ikke kom. Jeg ønskede at se hendes venlige øjne. Med den tanke gik jeg ind gennem porten. Til min overraskelse kom Jim straks hen til mig, rystede min hånd. Han opførte sig, som om han havde glemt i går og førte mig venligt til lærerens værelse. Jeg var forvirret, forventede at blive kaldt en tyv og løgner. Hørte vores fodtrin, åbnede læreren døren, før Jim bankede. Vi gik ind i rummet. Jim, du er en god dreng. Du forstod, hvad jeg sagde. Jim siger, at du ikke behøver at undskylde. I kan være gode venner nu. Giv hinanden et ordentligt håndtryk. Læreren smilede og bragte os sammen. Jeg tøvede, følte at det var for meget, men Jim tog ivrigt min hånd og rystede den fast. Jeg var så glad, at jeg ikke kunne udtrykke det, bare rødmede og smilede genert. Jim smilede også. Læreren spurgte, nød du druerne i går? Rødmede, indrømmede jeg, ja. Så giver jeg dig flere. Hun rakte ud af vinduet, plukkede en bundt
druer, skårede den i 2 og gav os hver en del. Synet af de lilla druer i hendes hvide hånd er stadig levende i min hukommelse. Siden da blev jeg lidt bedre og mindre genert. Jeg spekulerer på, hvor min elskede lærer blev af. Jeg ved, at jeg aldrig vil se hende igen, men jeg ønsker stadig, at hun var her. Om efteråret bliver druerne lilla og smukke, men jeg kan aldrig finde hendes marmorlignende hvide hånd. Natravnens stjerne. Kenji Miyasa. Natravnen er virkelig en grim fugl. Hans ansigt er plettet, som om det er blevet smurt med miso, og hans næb er fladt og splittet op til ørerne. Hans ben er svage, og han kan ikke engang gå et enkelt skridt. Andre fugle blev væmmet bare ved at se på ham. For eksempel, selvom lærken ikke er den smukkeste fugl, anså den sig selv for langt overlegen i forhold til natravnen. Når den så natravnen om aftenen, ville den vende sig væk med øjnene tæt lukket i afsky. Mindre, mere snakkesalige fugle ville åbenlyst fornærme natravnen lige i ansigtet. Se, han er ude igen. Bare se på ham, hvilken skam for alle fugle. Ja, se det store næb. Han må være i familie med frøer eller noget. Dette var den slags misbrug, han stod overfor. Hvis han nu bare havde været en almindelig hø, ville disse små fugle have rystet ved blot at høre hans navn og gemt sig blandt bladene. Men natravnen var slet ikke beslægtet med høge. Faktisk var han mere beslægtet med den smukke isfugl og den juvelbesatte kolibri. Kolibrien drak nektar fra blomster, isfuglen spiste fisk, og natravnen fangede insekter. Natravnen havde hverken skarpe kløer eller et stærkt næb, så selv de svageste fugle havde ingen grund til at frygte ham. Det kan virke mærkeligt, at han blev kaldt en hø, men det var fordi hans vinger var usædvanligt stærke, hvilket fik ham til at ligne en hø, når han fløj, og hans skarpe skrig mindede også om en hø. Naturligvis blev rigtig hø meget irriteret over dette og krævede, at han ændrede sit navn, hver gang de så ham. En aften kom en hø til natravnens rede. Hey, er du derinde? Har du ikke ændret dit navn endnu? Du har virkelig ingen skam. Du og jeg er meget forskellige. For eksempel kan jeg flyve højt op i den blå himmel, men du kommer kun ud på overskyet, mørke dage eller om natten. Se på mit næb og kløer og sammenlign dem med dine. Hø, det er urimeligt. Jeg valgte ikke mit navn. Det blev givet til mig af Gud. Ingen måde. Jeg kan sige, at mit navn blev givet af Gud, men dit er lånt fra både mig og natten. Nu giv det tilbage. Hø, det er umuligt. Det er ikke umuligt. Jeg vil give dig et godt navn. Hvad med Itiso? Det er et fantastisk navn. For at ændre dit navn, skal du lave en offentlig bekendtgørelse. Du skal hænge et skilt med Itiso omkring din hals og gå rundt og præsentere dig som Itiso for alle. Jeg kan ikke gøre det. Jo, du kan. Gør det. Hvis du ikke gør det inden morgenen overmorgen, vil jeg fange og dræbe dig.
Jeg vil besøge hvert fuglehus for at tjekke, om du kom. Hvis bare et hus siger, at du ikke kom, er det slut for dig. Men det er for meget. Jeg vil hellere dø end gøre sådan noget. Dræb mig nu. Tænk over det. Itiso er ikke sådan et dårligt navn. Høgen bredte sine store vinger og fløj tilbage til sin rede. Natravnen lukkede øjnene og tænkte: hvorfor hader alle mig så meget? Er det fordi mit ansigt ser ud, som om det er smurt med miso, og mit næb er splittet? Men jeg har aldrig gjort noget forkert. Da en baby videre faldt fra sin rede, reddede jeg den og bragte den tilbage. Men så snuppede videre en babyen fra mig, som om jeg var en tyv og grinede af mig. Og nu vil de have, at jeg skal være Itiso og bære et skilt omkring min hals. Det er så grusomt. Det blev mørkt. Natravnen fløj ud af sin rede. Skyerne glødede ildevarslende og hang lavt. Natravnen fløj lydløst gennem himlen, skimmende skyerne. Så åbnede han pludselig sin mund brat, strakte sine vinger lige ud og skød gennem himlen som en pil. Adskillige små insekter fløj ind i hans hals. Før han kunne røre jorden, steg natravnen tilbage op i himlen. Skyerne blev grå, og bjerget i det fjerne brændte med røde flammer. Da natravnen fløj med al sin kraft, virkede det, som om himlen splittede i to. En bille fløj ind i hans hals og kæmpede voldsomt. Natravnen slugte den hurtigt, men hans ryg rystede. Skyerne blev sorte, med den østlige himmel oplyst af bjergilden. Natravnen følte en stramhed i brystet, mens han fløj højere. En anden bille fløj ind i hans hals, krassede og slog indeni. Natravnen tvang den ned, men hans bryst strammede, og han skreg højt, mens han fløj i cirkler. Åh, biller og insekter bliver dræbt af mig hver naturvidenskabelig. Og nu vil jeg blive dræbt af høgen. Det er så smertefuldt. Så smertefuldt. Jeg vil stoppe med at spise insekter og sulte ihjel. Nej, høgen vil dræbe mig før det. Nej, jeg vil flyve langt væk ind i den fjerne himmel. Bjergilden spredte sig som vand, og skyerne syntes at brænde rødt. Natravnen fløj direkte til sin bror, isfuglen. Den smukke isfugl var vågen og betragtede den fjerne brand. Han så natravnen lande og sagde: God aften, bror. Er der noget vigtigt? Nej, jeg tager langt væk, så jeg kom for at se dig en sidste gang. Du må ikke gå, bror. Kolibrien er allerede så langt væk, og jeg vil være helt alene. Jeg har intet valg. Vær venlig, så ikke mere. Og du, fang heller ikke fisk, medmindre det er absolut nødvendigt. Farvel. Bror, hvad er der galt? Vent venligst et øjeblik. Nej, det er det samme, uanset hvor længe jeg bliver. Sig farvel til kolibrien for mig. Farvel. Vi mødes ikke igen. Farvel. Natravnen fløj tilbage til sin rede i tårer. Den korte sommernats slutning nærmede sig.
Bregneblade, kolde og blå med morgendu, svajede forsigtigt. Natravnen pep højt og ryddede op i sin rede, plejede sine fjer og fløj så ud igen. Tågen lettede, og solen steg i øst. Natravnen, blændet af det skarpe lys, fløj som en pil mod den. Sol, tag mig til dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Selv min kramme krop vil skinne lidt, når den brænder. Tag mig med dig. Uanset hvor langt han fløj, forblev solen fjern og blev mindre. Solen sagde: er du ikke natravnen? Det må være svært. Prøv at spørge stjernerne. Du er ikke en dagsfugl. Natravnen bøjede sig og faldt pludselig, landede på græsset. Han følte sig som i en drøm, flyvende mellem røde og gule stjerner, båret af vinden og fanget af en hø. Noget koldt faldt på hans ansigt. Natravnen åbnede sine øjne. En dugdråbe faldt fra et ungt siv. Det var nat, og himlen var mørkeblå, fyldt med blinkende stjerner. Natravnen fløj op. Bjergbranden var stadig rød. Han fløj rundt i det svage ildlys og kolde stjernelys. Han kredsede en gang mere, så fløj han direkte mod den smukke regn på den vestlige himmel og råbte: stjerne, blege vestlige stjerne, tag mig med dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Regnen fortsatte sin modige sang og ignorerede natravnen. Natravnen, på randen af tårer, vaklede, stabiliserede sig og fløj en gang mere. Så fløj han direkte mod den sydlige stjernekonstellation Store Hund, råbende: stjerne, blå sydlige stjerne, tag mig med dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Store Hund blinkede smukt i blåt, lilla og gult og sagde: vær ikke fjollet. Du er bare en fugl. For at nå hertil ville det tage dig milliarder og atter milliarder af år. Så vendte han sig bort. Natravnen, nedslået, vaklede og fløj igen 2 gange. Så fløj han direkte mod den nordlige stjernekonstellation Store Bjørn, råbende: Nordstjerne, tag mig med dig. Store Bjørn sagde roligt: hold op med at bekymre dig om unødvendige ting. Køl dit hoved. Når du føler sådan, dyk ned i havet, hvor isbjerge flyder, eller hvis der ikke er noget hav i nærheden, i et glas isvand. Natravnen, nedslået, vaklede og fløj rundt 4 gange. Så råbte han en gang mere til ørnestjernen på den fjerne side af Mælkevejen, som lige var steget op i øst: stjerne, hvide østlige stjerne, tag mig med dig. Jeg har ikke noget imod at brænde ihjel. Ørnen sagde strengt: umuligt. Det kan du slet ikke tale om. For at blive en stjerne skal du have en vis status og mange penge. Natravnen, helt besejret, lukkede sine vinger og faldt til jorden. Lige før hans svage ben rørte jorden, steg han pludselig som en raket op i himlen. Midt i himlen rystede han sig voldsomt som en ørn, der angriber en bjørn, og hans fjer rejste sig. Så skreg han højt, højere og højere. Hans skrig var som en høs.
Andre fugle i markerne og skovene vågnede, rystede og kiggede op på stjernehimlen i undren. Natravnen fløj højere og højere, direkte op i himlen. Bjergbranden var nu kun en lille prik. Natravnen fløj og fløj. Hans ånde frøs hvid på hans bryst af kulden. Luften var så tynd, at han måtte baske med vingerne desperat. Alligevel så stjernerne ikke større ud end før. Hans ånde kom i gisp. Kulden og frosten gennemborede ham som sværd. Hans vinger blev følelsesløse, og han løftede sine tårerfyldte øjne for at kigge på himlen en sidste gang. Dette var enden for natravnen. Han vidste ikke, om han faldt eller steg, på hovedet eller retvendt. Hans hjerte var i fred, og hans blodplettede næb var snoet, men han smilede sikkert en smule. Efter et stykke tid åbnede natravnen klart sine øjne. Hans krop var blevet et smukt blåt lys, som fosfor, stille brændende. Ved siden af ham var Cassiopeia. Det blege lys fra Mælkevejen var lige bag ham. Og natravnens stjerne fortsatte med at brænde. Den brændte for evigt og altid. Selv nu brænder den stadig.